Jeg hedder Laura Mogensen, og jeg er 17 år gammel. Og så kommer jeg fra Fyn, hvor jeg går i 2.G på kostgymnasium. Det er mig, der skal vinde den danske Miss World-konkurrence, fordi at jeg er god til at stå frem og til at føre mig frem naturligt, på en naturlig måde. Og jeg sætter rigtig meget pris på Danmark. Jeg har set alle mulige andre lande i Europa, men Danmark, det er noget helt specielt.